Hvad sker der, hvis husholdningen får flere penge, hvis deres lønninger stiger med 10%? Jo, det der sker, det er, husholdningen, de får flere penge, de har flere penge at bruge, dem går de hen, dem bruger de i virksomheder, de køber nye hjem, der skal nye møbler til, der er en god sofa herovre. Det der så sker, det er, at vi skal betale flere penge i skat, vi har lige fået flere penge. Så er det der sker, det er, at vi betaler flere penge til den offentlige sektor, som staten. Så skal de bruge mindre penge på at give folk dagpenge. Fordi det der også sker, det er, at vi skaber en større efterspørgsel herovre i virksomheden, som skaber flere arbejdspladser, som gør, at arbejdsløsheden, eller hvad folk kan sige, den falder. Og så får vi flere penge, får staten flere penge. Det giver også til alle mulige goder, som skole og sygehus og ting og sager. Gratis lægehjælp, ambulancer. Og så får vi også mere mod på at låne penge, som vi så bruger herovre i banken. Så der sker ligesom sådan en vækst i de 4 offentlige sektorer, vi har herovre i main firkant. Det der så også sker, det er hernede, der vi får mere mod her. Så bruger vi flere penge ude i udlandet. Ja, så tager vi lige på spacertur. Så går vi ud, der bruger vi en masse penge på 20.000. Så går vi ud i skoven. Der lå sgu et dinosaurskelet. Det koster lige 100.000 at grave op.